S-Tak er navnet på Esves monteringslimserie. Serien består af S-Tak Pro 1, S-Tak Easy, S-Tak Clear og S-Tak Extreme. Fælles for alle 4 produkter er, at de binder med det samme og har høj brudstyrke. De er særligt egnede til brug i vådrum, hvor man ikke vil lave huller i fliser og fugtsikring. S-Tak Pro 1 har den højeste brudstyrke i serien og skiller sig ud med sine fremragende egenskaber blandt ekstreme typer monteringslim. En enestående allround-lim, der kan klare det meste. S-Tak Easy har en mere letflydende konsistens, der gør den nem at presse ud. Det er også det bedste S-Tak-produkt ved lavere temperaturer. S-Tak Easy fås i flere forskellige farver. S-Tak Clear er en transparent monteringslim, der binder hurtigt, har god brudstyrke og er unik på markedet. Perfekt til limning af glas- eller præcisionsopgaver, hvor man vil være sikker på, at den lim, der kan trænge ud på siderne, ikke kan ses. S-Tak Extreme er seriens mest ekstreme type, der kan klare virkelig krævende opgaver. Takket være dens unikke sammensætning har S-Tak Extreme en enestående hæfteevne, perfekt til tungere lofter og vægmontering. S-Tak er en serie med monteringslim, der binder med det samme på så godt som alle flader. Du kan i princippet sætte hvad som helst op på hvad som helst, samtidig med, at du får en usynlig montering og slipper for borehuller. S-Tak er kort og godt det eneste, du har brug for.